hans kongelige højhed, kong Christian den 7. Hvilken ære. Jamen, kom endelig indenfor. Ja, sæt dem her. Det var der... Nå, ja, og... dronning Caroline Mathilde, en endnu større ære. Ja, sæt dem her, ja. Ja, jeg er så glad for, at de har valgt at komme her. Vi ved jo alle, at det vil ende i en krise for nationen, hvis det skulle ende i en skilsmisse. Så jeg synes, det er noget så modigt af dem, at de har valgt at gå til parterapi. Lad os starte her. Jo, jeg vil gerne starte med at sige deres noget parterapeut, at jeg bærer på en stor hemmelighed. Ja. Nå, og hvad så? Jeg har da også mine hemmeligheder. Ja, for eksempel så har jeg brugt den russiske zars yndlingshat som potte. Psst. Ja, jeg tror nok lige, jeg vandt vores lille hemmelighedskonkurrence, hva'? I skal ikke klappe. Nej, jeg klapper ikke. Nej. Men nu er det jo som sådan ikke en hemmelighedskonkurrence, jo. Nej. Jeg vil gerne sige, at jeg synes, at kongen, at Christian, er blevet meget mere vanvittig på det sidste. Vanvittig? Kald de mig vanvittig? Hvordan vanvittig? Sådan sindssyg? Sådan noget her. Ja, jo. Ja, altså, hvis jeg var vanvittig, ville jeg så have Vilhelm her, som min bedste ven og hest. Kongen har ikke ligget med mig i årevis. Altså, det forstår jeg ikke. Altså, hun er jo en meget lækker Carlesia, altså. Ja, det vil gå ud. Men jeg vil bare meget hellere sove som min hest, Vilhelm. Lad mig sige det på denne måde. Der er ingen måde, hvorpå at barnet, jeg bærer i mit skød, er jeres. Altså, jeg tror måske, det er på tide, at de indrømmer, at de har en affære. Hvor er det dog pinligt, at du bringer denne slags personlige sager ind i parterapi. Royale tøgte. Ja, det kan man jo sådan set være enig i. Nå, jamen altså, for at løse denne kongelige konflikt, har jeg valgt at invitere denne elsker. Det er den kongelige livlæge Struensee. Så was? Struensee is in the house. Struensee, jeg troede, du var min bedste ven. Jeg er altså lige bortset fra Vilhelm her. Ja, men du musst verstehen. Etwas alles vor der Liebe. Ja. Man kan ikke skjule kærlighed. Nej. Ja, det var da nogle utrolig smukke ord. Hvordan rører de dem, deres majestæt? Struensee, min elskede ven. Caroline Mathilde, min kære hustru. Jeg har rørt mig dybt, og derfor har I min velsignelse til døden, jeg skiller. Danke. Hvilket vil sige morgen ved daggry. Nej! Jo, og vi der se, nu rider jeg videre på Vilhelm her.